Godmorgen, folkens. Velkommen til. Ej, smugne. Jeg er sådan okay frisk. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg skal have noget mormor nu. Gør mig klar, og så skal vi afsted i skole. Nå, men jeg vil smutte i skole nu. Ja, yeah, det er så meget hver morgen. Der er fucking kø. Vi lige går ud for at filme noget, fordi vi er i gang med at planlægge en ny, sådan rimelig seriøs film. Vi skal lave noget omkring noget bil og noget med at køre og sådan noget med green screen. Så det vi lige taget ud for at prøve at se, om vi kan finde ud af, at vi laver bare nogle testshots nu med green screen. Og så se, om vi kan gøre et eller andet. Undskyld, jeg ikke har filmet en skid sådan tidligere i dag, men det er simpelthen fordi, at ja, vi bare har været indenfor, og jeg kan ikke filme, når min lærer er der. Hun går fuldstændig amok. Vores plan er, at jeg nok kommer til at sidde der, og så kommer vi til at fjerne den der baggrund der via greenscreenen. Og så må vi se, hvordan det kommer til at se ud. Det er den lort, vi skulle have en plade i stedet for. Ja, prøv at se, mand. Det fucker fuldstændig op. Vi prøver at finde ud af et eller andet. Men fuck, det ser nøje noget, mand. Hold kæft, mand. Det bliver den sjoveste film, jeg har lavet. Fuck, man. Hvad fanden laver? Vi er nu blevet færdige med at lave sådan nogle små optagelser, nu har vi håbet at se, om det bliver til noget. Vi skal bare ind og lege med det nu, som man siger, eller som vores lærer siger. Og så har vi snart fri, og jeg tænker bare, vi skal ind og hygge med det nu. Kom så! Så jeg har fået fri fra skole, og jeg kørte i bil nu, jeg er på vej hjem. Det var faktisk en okay hurtig dag, det gik okay hurtigt. Vi fik faktisk ikke lavet så meget, men fuck, jeg skal skifte gear nu, mand. Ja, det er rimelig svært at køre bil med en hånd, men nu prøver vi. Nu skal jeg bare hjem, og så skal vi bare hygge og bare chille. Nu slukker jeg for kameraet, fordi det er sgu farligt at køre sådan her. Lukas, stop! Hej, små hunde! Hej, små hunde! Hej, små hunde! Hej, små hunde! Hej! Oh. Wow, guys. Jeg kom sgu til at tage en lille lur. Jeg fik lige sovet sådan 1,5-2 timer eller sådan noget. Og nu har jeg fået aftensmad, og nu skal jeg se håndbold. De skal spille mod Frankrig i Danmark. OL, måske. You see the dears? Yes. Så det glæder jeg mig til at se. Så skal vi se, så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave lidt senere. Jeg skal muligvis redigere den her klokken og sådan 7:30 nu eller sådan noget. Så det var ikke så godt, man lige kom til at sove, men jeg kunne simpelthen ikke holde den. Jeg var nærmest ved at falde i søvn sådan her foran tastaturet, så det var ikke så godt. Men nu vil jeg så håndbold. Go Denmark. Første halvleg er over nu, og det bliver en spændende kamp. Jeg tror, at de ligger jeg tror, de er 1 mål bagud, eller også er det lige, jeg kan ikke huske det, selvom jeg lige har set det. Jeg tror, de er 1 mål bagud, og De har det ikke nemt, men de har det heller ikke svært. Frankrig er lige bit smule bedre, de er bedre på nogle punkter, synes jeg. Men det bliver spændende at have den her leg. Nu vil jeg lige sidde og redigere på noget af det, jeg har filmet i dag, og så vil jeg vende tilbage til jer lige om lidt. Nå, folkens. Danmark, de tabte desværre. Det er lidt ærgerligt, men det kan vi gøre så meget med. Frankrig var bare bedre. Men nu tænker jeg, at jeg vil lige sådan forklare jer om noget, og vise jer noget, eller
jeg skal ikke sådan rigtig vise jer det, men jeg snakkede om for et par dage siden omkring, at mig og ham der Kevin, vi havde lavet den der kortfilm der, og den er færdig nu, den er online på YouTube, og det er ikke på min kanal, den kommer op, den kommer op på hans kanal, det er der, han lægger alle vores sådan, kortfilm og alle vores projekter op, så jeg vil anbefale at gå ned i beskrivelsen, der står et link til den der video der, så skal bare gå ind og så tjekke den, og så hvis I også vil se sådan fremtidige sådan film og kortfilm og projekter, vi laver, så skal I gå ind og subscribe til ham. Han har også brug for lidt kærlighed. Han har ikke særlig mange subs og får ikke særlig mange visninger, så tænker jeg, nu kan jeg sgu lige give ham lidt, nu når jeg har nogle seere. Så det vil jeg anbefale, at jeg gør. Det er super grinerende at lave de der kortfilm der. Det eneste, jeg gør, det er at finde vinkler og sådan noget. Han laver alt andet. Det er ikke fordi, jeg er sådan en, jeg ikke gider at lave noget med det. Jeg kan ikke finde ud af det der med at skrive og manuskrift og skuespiller candy bit smule. Men altså, det er ham, der finder på alle idéerne. Jeg kommer også selvfølgelig med nogle inputs til omkring vinkler og sådan noget. Jeg laver alt med vinklerne, og så laver han manuskrift og scenerne og hvordan det hele historien og sådan noget. Og han er pissegod til det, han er pisse dygtig til det, mega kreativ også. Så gå ind og subscribe til ham, og så se den video der, og så gerne skrive, hvad I synes om videoen inde på hans kanal. Der vil være en link i beskrivelsen, husk det nu. Og det tror jeg faktisk er det for den her dag her. Undskyld, der ikke er sket en skid i dag, men altså, jeg har ikke haft særlig meget sådan tid, og dagen er snart slut nu, og jeg har bare ikke fået filmet sådan særlig meget uover lidt i skolen. Men så er der nogle dage, det må vi tage med som en oplevelse. Og ja, så ses vi igen i morgen. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i skolen i morgen. Hvad skal jeg sige? Din far er en pige. Ej guys, tusind tak for alt. Vi ses igen i morgen. Hej hej!